Hvad er det? Bare en radio. Det er radio. Det er radioen. Nå, jeg troede, det var et andet monster. Ah! Shit. No. Fuck. Holy Jesus. Tag den op, mand. Tak. Oh my god, den er jo syg. Frederik, hvor er den hen? Frederik, hvor er den hen? Den er nedenunder, tror jeg. Jeg er død. Jeg kan i hvert fald ikke spectate den, så... Jeg er allerede død. Eller, Nej, du er ikke død. Hvem er død? Det er mig. Okay, nu døde DK også. Det er kun dig, Frederik. Okay, det er umuligt, det er Mojo nærmest. Altså, jeg har set en engelsk YouTuber det her på sådan en halv time, tror jeg. Kunne du lige kæft, Så kan vi fandme også godt gøre det. Så kan vi også godt. Kunne du lige kæft. Red mig, jeg er lige herinde. Tag den op med lygt. Jeg har ikke nogen mere. Frederik, du solgte mig. Frederik, det er dig kun. Det er kun dig nu. Det er kun dig. Det ved jeg godt. Der er ingen medics. Jeg skal se, om der er et medkit herinde. Hvad er det der? Det er kode, du må gerne stoppe. Allah Akbar! Vi er lige i gang med at prøve at koncentrere os, men så kommer du Der er bare. et medic. Der er et medic. Ring, jeg har et medic. Jeg skal bare hen til en af jer. Red mig under trappen. Mig under Ja, trappen. det ved jeg. Så skal jeg begynde at finde de første tools. Jeg har en save på mig. Har du en sav på dig? Ja. Okay. Hvor den er Men der? ikke gå hen og redde mig, for den er hen og mig nu. Tak for det. Du giver mig hjerteslok. Gud, den er oven på mig. Den er oven i mig. Den er oven i mig. Den kommer hen mod jer, den kommer hen mod jer, den kommer hen mod jer. Den er ved jer. Den er gået ovenpå. Så er det ikke dig, sgu, Frederik. Så er det DK, han kan få noget at spille. I Frederik, så skal du... Nej, Du skulle bare have løbet, Freddy. fuck. Altså, hvad skulle jeg gøre? Vi havde allerede brugt en masse Bare løb. medic. Du skulle bare løbe, jo. Nej. Jeg tænker bare, vi sætter den på umuligt, men easy. det er mood, der Vi kan sætter sætte Prøv lidt- igen. Nej, kunne du ikke lige tage en lidt nemmere mode, tak? Nej. Okay, så. Se. Bullseye. Fuck. Jeg tror, Yep. jeg vil tage andet et. Et andet tool. Eller hvad? Et andet tool, fordi at, jeg kan se forskellige, så der er forskellige slags tools. Og der er forskellige slags ting, vi skal bruge i spillet også. For eksempel, du kan også klippe wires og alt muligt. Så jeg har lige taget et andet Nå. kit. Ja, hvad for en skal jeg så tage? Jeg tager den her, tror jeg. Bare tag et eller andet. Det er bare mig, der skal have det meste af det med. Er vi klar, eller? Mhm. Det kan da gå fast. Hvorfor tager vi ikke medium, dreng? Der har vi det mindste en chance. Og det har jeg også, hvis vi gør det på easy. Vi har en stor chance på easy. Du kunne da godt have sagt noget, Frederik. Jeg vidste det slet ikke. Jeg hørte så den ikke bare, engang og så en ser jeg bare dig Jeg falde så om. ikke en skid. Fuck. Jeg så ikke Jeg en hører den, skid. og så ser jeg bare dig falde om. Ja. jeg så ikke en skid. Jeg så bare lige pludselig blev jumpscared. En crazy. Begge to Det er døde. Min mor spillet. kalder på mig. Min mor kalder på mig. Det må hun ikke nu. Nej, det kunne ikke nu, ikke nu, det går. Nej, prøv at høre, nu må du ikke. Sig fuck din Det mor. er også mor. Nej, vi har fundet nøglen. Her, det er lige med nøglen. Nej. Hvad for en nøgle var det, han har fundet? Ved I, hvor Jeg hun har skal? fundet nøglen. Jeg kan tjekke. Nej, vi... Ja,
han er i hvert fald Nej, ikke vi ved ikke, landet, hvor vi vores lige hvor er. den er. Vi Mig har og været, Frederik, vi nej. ligger bare ved siden af hinanden og hygger os. Vi ligger lige ved spawnen, lige ind i halv med spawn. Det var lidt højt, Jeg tror lige dog. så godt bare, at vi kan give op på det her mode, altså. Nej, jeg prøver lige, Frederik, vi kan lige så prøve. Nu banker han på hans dør. Nu prøver Nu den. kom den ind. Er du sikker på, at den kommer ind? Ej, det ved jeg ikke helt. Man kan ikke godt så godt se det. Jeg skal bare se, hvis jeg kommer lige, hvis jeg kan få nøglen. Den er godt nok sur. Nu banker den lige på igen. Yep. Den er inde lige om lidt. Om 2 sek er den inde. Den er Okay, inde, nu er den ja. anden. Rip.dk. Det kunne tage bare skide af bukserne. Ja, det gør han. På toilettet. Du ringer til ham. Det kan ikke få lov til at sige noget som helst endnu. Det er vel død. Hvis han siger noget, så dør han 100 p. Det kan prøve om døren lige så stille, og så gå lige så stille. Find et medkit. Du er færdig. Den kommer. Du er død. Og det er du. Du er død. Okay, ikke helt alligevel. Hvad? Ej, den har en syg hjert, den der. Jo. Gå ind på rummet ved siden af dig, DK. Der er sikkert et mic derinde. Du skal ikke løbe for satan. Red ham til højre. Ikke ham til... Nej, ikke ham til venstre. Nej, ikke ham. Ikke ham. Ikke ham. Ikke ham. Ikke ham. Ikke ham. Det er lige meget, jeg rører dig bagefter. Jeg ser ikke ham. For helvede, det kunne. Sorry. Jeg skulle bare redde en eller anden. Okay. Den er der, hvor dør for helvede. Du kan se den. Det er det eneste lys, der fucking lyser der, hvor du er. Yes, godt gutter. Tid til at finde saven. For mig så svævede den bare. Han fandt penge. Nej. Tak flot, Freddy. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Kniv, jeg har en kniv. Butcher den. Hvad kan man overhovedet bruge kniv til? Nok til nogle ledninger. Det ved jeg ikke endnu. For satan. Luk døren. Kast den der Creeper monster. Kæft, man er ved at falde i søvn. Du
Ah! Vi døde. Ah! Nej. Nej. Ah. Ej, det er så sjovt, det Nej. der, mand. Det siger bare, ah! Nej. du. Hvorfor gjorde du det, Nico? Hvorfor råbte du? Fuck. Skal jeg måske putte det på is den her gang? Nej, put det på medium eller sådan noget der. Ikke panic mode, tak. Den er 100 gange bedre jo. Hvad med det, der spiller pool? Det er mig. Lad mig starte, du er dårlig. Flyt dig nu for satan, jeg kan ikke spille. Okay, du tager dig bare forfra. Jeg skal lige have mine tools. Vil du ikke lige tage et andet mode, DK, please? Men. Okay, vi prøver car escape, ikke også, drenge? Øh... Fordi så skal I tage den der, hvor der er sådan nej, et, fuck. sådan et plus. Bare lige, vi klarer den altså ikke, drenge. Hvad blev der DK af en FK, eller hvad? Kommer det ikke rigtig tilbage? Kom lige, Frederik. Kom lige. Hvor? Kom lige. Ej, du misser jo totalt. Gør jeg? Jeg rammer ham da i det mindste. Jeg ser ham. Hvad blev der af ham? Hvorfor smuttede han bare? Du vender bare om. Hvor er han henne? DK, kom tilbage. Prøv lige at kigge på mig. Det er så dramatisk ud der. Ej, vi skal prøve at skyde dem lige i øjnene af hinanden, så skal vi se det dramatisk ud. Kom her. Nej, misset. Jeg tager bare dem alle sammen. Så Sidder kommer de- han helt tilbage, ham sidder DK de i der. panden, eller? Der sidder sgu også mange i panden af DK, gør der ikke? Det gør der. Kan man ikke skyde mig op på loftet? Jo. Så får man dem i hvert fald aldrig at se igen. Jeg prøver at ramme lampen. Det kan man ikke, det er noget sygt. Nej, det kan man godt. Se. Se, min dart sidder på den der lampe der. Nå, DK. Kom tilbage. Skulle han snakke med sin mor, eller hvad der var galt? Det tror jeg. Er du klar? Nu Ja. rammer den knap Jeg her. prøver at ramme i det der rør her. Stop. Jeg er klar til at ramme den her. Så Hvad blev der af DK, mand? Hvorfor kom han ikke lige tilbage, tak? Prøv at se det her, Freddy. Hvor? Se der. Spejl. Prøv at se der.
Jeg spiller noget country music. Pille af med jer. Kan man kaste mig på? What, den der zombie er bugget igennem. Hvor? På min skærm i hvert fald. Ikke længere. Han sidder decideret. Nå. Prøv at se, svæver. Nu i måde. Hvorfor kan han ikke lige komme tilbage, om det ikke var der? Så. What, en af zombierne er despawnet. Han sidder fast i jorden nu. Nu har jeg dræbt ham. Kommer han tilbage. Hørte du, hvad han skulle, eller hvad? Nej. Så er det tilbage igen. Hej igen. Fordi jeg blev mod i haven. Jeg siger, hvis vi skubber ned på hard. Nej, medium. det kunne for Medium. helvede. Kan vi sgu ikke. Medium, tak. Okay, medium. Det kan vi klare. Medium, det tror jeg på, at vi kan klare, dreng. Ikke også? Det håber jeg i hvert fald. Det skal vi kunne klare, ellers ved 5. Eller giver du godt med at kaste den af i Ellers er hovedet. vi Lige noobs. maven på mig. Undskyld. Jeg troede, det var det, jeg gjorde. Ja, det er jo, han er derhen og gør. Så kørte vi sgu. Hold da kæft. Medium kan vi klare, dreng. Let's go. Og vi tager bilending. Jeg tror ikke på os. Det skal du gøre. Vær stille, drenge. Vær stille. Det er ikke lige så svært, det er kun medium. Det er kun medium. Det er da pisse glad, om det er medium eller ej. Vi skal stadig være stille, så vi ikke dør. Ja, ja. Jeg kan bare huske, i Easy i dag kunne vi råbe så, at vi ville, uden at dø. Jamen, nu er det her ikke easy, vel? Nej, det ved jeg. Ja, det er et andet level af easy. Han kommer. Det vil jeg lidt skibe. Jeg har allerede fundet den første ting til bilen. Jeg har en sten. Den er til. Ja, nej, hvad med det? Det er med. Nå. Den er Se. ovenpå. Den er. Dreng, den er ovenpå. Jeg har den til at skrue til bilen eller hjulet fast til. I larmer for helvede. Ej, Kan jeg der bare holde Ja, kæft. der er larmer. Jeg har en hammer. Har en plante og penge. Og Helvede, penge. så tager der mine penge, mand. Først, vi skal have 300-400, for vi kan få råd til, hvad det hedder, for vi kan få råd til det nye level, altså det helt sværeste level, der er. Og du kæft, dreng. Fuck. Det kan jeg lide for, hvorfor? Jeg har en sten til at smadre den, hvis den kommer. Jeg har 2. Jeg har et glas. Godt, og den står der bare sådan 2 minutter, og så smadrer vi den, og så skal vi løbe ud. Den Fordi bankede at på der er min dreng. Den bankede på min dør. Rigtig, du kan ikke bare gå forbi bare sådan. Jeg fandt en glowstick. Og der er jo kun en glowstick her. For helvede, gutter. Den banker på, når jeg dør. Jeg fik en stunnet, men så kom den op i stå igen med det samme. Du kan gå direkte igennem den. Du har sådan cirka 2-3 sekunder for at løbe, og det betyder, at du skal løbe med anden vej, end den er. Det kunne lort. Jeg prøvede at lukke døren, og så... Fordi du er i live. Jeg er på toilettet, ja. Men den er lige smadret begge sikkerhedsdøre. Jeg er død. Ja, hvis du var der kære, så nok ikke dø. Du er død. Jeg er død. Den brænder ind på mit dør. Det var faktisk, at du skulle holde kæft, men jeg kan stadig høre dig på det.
Ja, okay. Åh. Den er så klam, hvor den er, det er helt sindssygt. Jeg mener ikke, I begge fanger, der er døde. Det er Frederik, der Det starter. er vi. Jeg startede ikke, det var dig, der døde til at starte med. Shh. Men det kan da ikke høre os, der døde kan. Nej. Jeg har både en sav, og jeg har sådan en ting til at skrue dæk ind med, men den har jeg i forvejen. Så, Vi skal ikke bruge saven. jo. Ja, hvis vi vil have den anden ending. Men hvordan kommer ud til bilen? Man skal finde en car key, og så skal man have nogle ting. Nej, du skal have en emergency key. Ja, den der. Men nu dør det ikke 100%. Jeg er ude på toilettet. Den skal lige lave en lort. Jeg er ude på toilettet. Skal de have lort? Det vigtigste er, hvis den er så fedt. Hvis du finder noget, for eksempel en lort, Hvis som du man finder skal en bruge. medkit, så kunne det være dejligt. Jeg ved ikke, om jeg finder med det samme, men jeg kan prøve. Der er altså 2 Det var skabe, ikke mangler search. Ikke dog i skæbne, om der er en medkit. Shh. Det er skidt. Fik du en medkit? Du skal ikke løbe så meget, det du dør jo for sure. Ja, han dør sgu da alligevel uanset hvad. Ja. Der må være en medkit derinde. Skal ikke lige. Flere af de der. Hvad er det for en Du har nøgle? ikke brug for alle de der. Det er en old key, den kan man bruge til dørene. Der er sådan et skab til venstre. Intet. Hvad kan man bruge filer til? Det aner jeg heller ikke. Nej, ingen idé. Der var Intet ingen skab. medkit der, det var fandens os. Jo, der var en medkit. Hvor er I henne? En af jer. Vi er nedenunder. Nej, vi er på jeg er en af. Jeg er på toilettet, og Frederik er lige udenfor. Ja, jeg er lige uden foran toilettet. Jeg er nede og lukke døren. Og vi er nedenunder, tror jeg. Og det kunne da toastbrød. Ved I, hvor monsteret er henne? Nej, men I kan høre den. Vi kan høre det Sådan, meget tydeligt. Den er Frederik kan tæt ikke- på vores lige i hvert fald. Frederik kan ikke høre den lige så tydeligt, men jeg kan høre den tydeligt. Nu kan jeg ikke høre den med. Nope. Intet. Der har bare været endnu en midkit, så der er en midkit til os begge derinde. Prøv lige at tjekke. Han tjener godt nok mange penge om DK lige nu. Nej, men det er også sammen, der skal bruge det. meget skal Hvad bruge det mener til du? mappen. Det er meget skal købe mappen. Maps nu. Nå. Jeg har Vi skal 11 også bruge dem, dollars. hvis vi vil have et skins. Jeg har level 3. Jeg har eller 131, 4, fordi vi klarede det i går. Han dør 11 DK. dollars. Tror du det? Jeg har en brick. Jeg har en brick. Det er okay. Men hvis den står lige foran døren, og du kaster den, kan du komme ud uden ned af dig. Det er derfor, jeg venter på, at den er her. Så jeg kan kaste det i hovedet, så jeg går rundt og ud og sådan ned. Og så redde en af jer måske. Hvis jeg kan. Prøv at skrige. Jeg giver dig en 5, hvis du skriger. Nej, lad nu være, Frederik. Så dør han. 100 p. Det kunne være lidt sjovt. Kun lidt.
mærke, den Frederik han ligger. Ja, der ligger bare skilleren over til lidt. Nej, du ligger mit hoved foldet sammen. Ja, Du ligger og helt det- foldet sammen. Så er der mig, der sidder, og jeg ligger sådan på samme måde. ja, det gør du. Prøv nu bare at tage risken og bare smutte ud og se. Syrød, okay. Bare sørg for at crouch. Okay, nu er du død. Klar med bricken. Så nu er jeg ikke færdig over arbejde. Bare bedre. Nej, du er bare heldig. Og når man finder, så siger man bare bedre. Nej, du er stadig bare heldig. Lige ned ad trapperne. Ikke løb for satan. Kommer den jo efter dig. Ja, den kommer efter mod sit vade på et tidspunkt. Ikke derinde, vi ligger ikke derinde, mand. Det ved jeg godt. Jeg tager bare de omvej. Ikke løb for satan. Er du sindssyg? Nej, han er ikke sindssyg. Han er kun syg. Bare lækker. For du er for lækker. Lækkeren. Ja. Så har jeg bare lige at finde en medkit til mig, ikke også, drenge? Nej. Skal vi bare lade ham dø? Fik en old key, ikke også? Så kan du åbne. Godt, vi skal finde sten. Jeg har lootet det der sted der. Der var ikke noget godt. Det er en medkit til mig, please. Ja, det er en hugger, tror jeg. Der er skab lige der, du misser. Har du mistet noget? Der. Det andet skab, der er inde Shit. ovenover. Nej der. Lad være med alarm, Frederik. Nå, men jeg bliver sgu jagtet lige nu, Okay, mand. Er der syge, Frederik han dør. Han er lige efter dig. Er lige ved mig. Jeg tror, du slap væk. Du slap væk. Lad være med at løbe for satan. Det er sgu da. Du er ikke inde, mand. Det var bare DK. Goddag. Men det er noget, jeg gad. DK, den der mimic er der ikke lige nu, eller hvad? Jo, den her. Jeg har med. Jeg har bare ikke set den. Frederik, hvor er du hen? Kom, vi skal på. Den der mimic der, den er også ulækker, Frederik. Ja, jeg har bare sgu lige ikke set noget. 2 af dem. Den har bare en ødelagt nakke. Så det... Ikke dig med lommelygten. Der har bare været en medkit derinde til mig. Ja. Der var også et skate, du mistede Ja, der. og en sten. Ræb og old. Men ræb skal vi ikke bruge til noget. Vi skal bruge den old key stoffer. Penge. Come on, medkit. Vi Det er har smooth oil. Frederik, hvor er du hen? Frederik? Har du ikke plads? Kom lige tilbage til DK. Okay, han dør. Løb! Jeg kan ikke se noget,